På grund af sygdom kan dygtig kvinde Janitsja straks få 3 måneders engagement i en dametrio i en provinsby. Ring til byen 10.017. Ja, tak. Hvad er du laver? Goddag. Mit navn er Svendsen. Poul Svendsen. Jeg ringer til den angående annoncen. Ja, jeg vil gerne høre lidt nærmere om betingelserne. Jeg siger, først og fremmest skal det være en dame. Ja, vist. Det er jeg klar over. Men det er nu ikke mig selv, der søger pladsen. Nej. Nej, jeg ringer for min forlovede. Hvad er for noget sjovt? Hvad siger de? Ja, der er ikke det, man ikke spiller. Nej, må du ikke bestille andre at spille bækken og stortrummer og træspil? Ja, lige for at kunne tale rent. Hvad siger de? Pilestræde 89 tredje. Udmærket. Vi kommer. Grete! Vi har fået fat i en. Det var for en kvinde, Janne Schaar. Hun og hendes forlovede kommer her klokken 3. Det er nok i helt meget. Har du nogen til at være flink? Jeg talte kun med ham. Men hun har spillet, siden hun gik i børnehave, sagde han. Og det var der, alvor. Ja. Jeg gør det. Du hører, hvad jeg siger. Jeg gør det. Vær nu ikke idiot. Tænk, hvor du kan få det dejligt. Hele sommeren i en lille idyllisk provinsby. Og kun spille et par timer hver aften. Ja, og hele dagen går rundt i skørt. Nej, hvordan vil jeg se ud som pige? Hvem var det, der var så god som prinsessen, det var engang? Som Ophelia og som Nitus i skolekomedierne? Var det ikke dig? Jo, det er på scenen. Det er da noget helt andet. Og har du tænkt på tøjet? Det koster hele en gage. Hvor? Du, min mor på landet. Du kan låne hendes tøj. Jamen, håret. Mand dog, paryk. Nej, jeg gør det ikke. Du hører, hvad jeg siger. Jeg gør det ikke. Ja, ja. Du ser ganske nuttet ud. Nuttet? Jeg ser komplet åndssvag ud, mand. Tag nu og gå lidt frem og tilbage. Nej, ordentligt. Gå som en dame. Nej, jeg vil ikke. Det er udmærket, det er aldeles glimrende. Jeg vil ikke, nu kan det være nok. Så, sæt nu hatten rigtigt. Sæt den ned over øjet. Tasken her, handsker, kom, så går vi. Må jeg ikke slippe? Nå, du tør ikke. Jeg tør, det har ikke noget med at tørre at gøre. Jo, i høj grad. Du er bange for at blive til grin. Nej, så er jeg en kujon, men jeg gør det altså ikke. Tænk på pigerne. Hende jeg talte med, hun lod til at være en dejlig pige. Jo. Det forsikrer jeg. Det er nok et par gamle kællinger. Ikke efter stemmen og dømme.